For snart er det natten, hvor de døde vender tilbage. Så har jeg fået besøg af to, der i hvert fald skal holde Halloween med manér i år. Velkommen, Barbara og Mathias. Tak. Jo, tak. Skal vi lige tage en skål egentlig til at starte med? I lidt blod her. Mathias, du er jo ekspert i at holde Halloween-fester. Ja, det er jeg. Hvor mange har du egentlig holdt? Jeg har holdt hvert år i 6 år, så jeg har holdt 6. Hold da op. Ja. Hvor længe bruger du på at forberede den fest? Det har været sådan lidt forskelligt. De første år har det ikke været så lang tid, fordi der var det bare sådan, det var lige noget helt nyt. Der vidste ikke helt, hvordan vi skulle gøre. Men nu bruger vi sådan 2-3 uger før, begynder vi at forberede. Hvad skal forberedes? Hvad laver I til fest? Vi køber pynt ind og finder ud af, hvad vi skal. Sådan nogle ting, arrangere det hele og få sat det på plads. Hvad kan man lave, hvis man har lyst til at holde en Halloween-fest? Hvad kan man lave, der gør det sådan lidt spooky? Jo, man kan se en god gyserfilm. Og så kan man gøre det, vi plejer at få enten nogen til at komme og skræmme os, eller så har vi sådan en lille skov, der ligger ude bag vores hus, som vi kan gå ud på. Og så sidste år, der løb vi lidt rundt derude, og så var der nogen, der fulgte efter, og så kom ud af buskene og sådan noget. Det var, okay. Det giver nogle gode. Du har også fortalt mig noget, man kan gøre, mens man sidder og ser gyserfilmen. For lige at skræmme lidt. Ja, man kan tage strømmen. Tag strømmen midt i filmen. Og så få nogen til at komme og løbe og banke på ruderne og stå og slå hinanden ned og sådan noget. Okay. Hvad skal I ellers lave? Hvad med mad og sådan noget? Hvad kan man spise? Ja, altså vi har så... Sidste år, der valgte vi at spise bare taco, bare fordi vi havde lyst til noget lækkert sådan. Men ellers har vi prøvet for eksempel med spaghetti, hvor vi satte sådan nogle skilte ned, hvor der stod tarme og alle sådan nogle underlige ting. Og så også drik sådan noget rødt stads her. Yes, den er altid god. Og hvad med slik og sådan noget? Der kan man købe i hvert fald Haribos, flagermus, de klassiske. Det er Halloween. Og heksehyld og sådan noget. Alt muligt slik. Man kan købe meget Halloween-slik, sådan der er primært til Halloween. Okay. Hvad når du holder de her fester? Er det godt, at man er klædt ud, eller hvad? Ja, det er rigtig godt. Det skal man helst være? Ja, det giver en god stemning. Ja, selvfølgelig. Og Barbara, det her med kostymer, det er jo noget, du er ret sej til. Ja. Fordi det der fede heksekostyme, du sidder i nu, det er faktisk noget, du helt selv har lavet? Ja. Hvad har du gjort? Altså det her tyld underskørten, som jeg kalder det, det har jeg bare sådan klippet ud hernede. Okay. Og syet det ind her i siden. Og så har jeg sat en elastik i heroppe. Og så har jeg bare klippet det sådan, så det så lidt uhyggeligt ud. Hvad med spindelvævet der? Var det noget, der var på, eller? Ja, nej, det har jeg også selv lavet med sådan noget tusse, sådan nogle tusser til tøj. Hvor det findes også i andre farver, ikke? Men jeg synes, det var lidt flot i sølv. Ja, det er ret flot. Hvad med hatten? Er den bare købt sådan der, eller hvad? Nej, der har jeg taget, altså for at lave den lidt anderledes, der har jeg taget sådan lidt edderkopper og spindelvæv og sådan lidt forskelligt. Barbara, jeg ved faktisk også, du har taget noget andet med. Ja. Som du også har lavet. Noget, man sådan lige kan lave i sidste øjeblik, hvis man har lyst til at få sådan en skralde. Altså det, jeg har gjort, det er en nederdel, hvor at jeg har taget 3 skraldeposer. Sådan nogle helt almindelige sorte nogen, man har derhjemme. Ja. Og så har jeg klippet bunden på dem alle sammen. Ja. Der er 3 læg, kan du se. Og så har jeg den ene, så har jeg gjort den kortere og kortere. Og så har jeg lavet nogle hakker her, så det så lidt uhyggeligt ud. Ja. Så har jeg simpelthen lavet det med clips heroppe. Og så har jeg lavet sådan et hul, hvor at man kan lave sådan en bånd, så man kan holde det rundt om, sådan ligesom et bælte. Og så har jeg så taget lidt blade på, så lidt efterårsagtigt ud. Hvor er det godt. Pynt. Og det er bare sådan en, man lige kan smække sammen hurtigt. Det tager ikke så lang tid. Hvis man lige skal skynde sig ud af døren, så kan man lige lave sådan en. Ja, det synes jeg godt. Hurtigt en. Hvad siger du, Mathias? Vil det være uhyggeligt nok til at komme med til en af dine fester? Ja, det vil det. Det ser rigtig flot ud. Hvad kan man ellers, Mathias, for sådan lige at gøre sig selv lidt klam? Nu er jeg så selv klædt mig ud som konferencien for Cabaret. Meget flot. Ham synes jeg er en rigtig uhyggelig figur. Ja. Men sådan, du kan klæde dig ud som sådan et eller andet almindeligt, og så kan du gøre noget uhyggeligt ved det, ved bare for eksempel at male et eller andet stort sår med noget teatermaling og sådan noget. Så når du skjuler det, så kan vise frem eller noget. Okay, så man ser almindelig ud og har sådan en lille detalje. Forringer noget almindeligt. Okay. Hvad skal I to klædes ud som til Halloween? Altså, jeg skal nok være heks, eller
Ja, jeg skal nok være heks. Og du... Jeg tror, jeg holder mig til det her. Ja, det kan jeg godt forstå. Ved I hvad, så må I have en fantastisk, uhyggelig Halloween. Tak. Jo, tak. Og så lad os lige skåle igen. Ja. Må jeg også lige høre, har I kærester, I to? Ja. Ja? Nej. Altså grunden til at spørge, det er, at det faktisk kan være lidt uhyggeligt at have en kæreste, når det er Halloween. Hej, jeg hedder Nikolaj. Jeg er 12 år. Jeg kommer fra Næstved.